Hvem gør sådan? Gør Ejkel også det der? Hvad hedder det? Det hedder armbøjninger. Du laver armbøjninger? Ja. Nå. Hvorhen har du set Ejkel lave armbøjninger? Til Aalborg. Ja, nede ved Aalborg. Ja. Nå? Det er Ejkel med. Ja. Ja. Var Ejkel god til det? Skal vi sige hej til Ejkel? Ja. Så sig hej hej Ejkel. Han er her. Prøv at kigge herind. Hej Ejkel. Vi ses. Vi ses. Det er godt.